den ved du hvad, det er så fint. Han må få alt det, han må. Det er ikke vigtigt, ja. Nå, men hvad hedder det? Ja, altså udfordringen omkring ham og komme til at lave de helt høje point i det her program her, det er det, at han skal bære genstande ind. Og den ene af dem er hvad hedder det, det er sådan set måske nemt nok at lære ham alle de her. Du sidder pænt, jeg tager den. Du sidder pænt, jeg tager den. Du sidder pænt, jeg siger søge, og du går ud og søger. Og nogle gange så belønner man for det ene, og nogle gange for det andet, og nogle gange skal han bare gå ud og søge. Det er mindre bøvlet at få lavet, men når nu at man laver sådan en opsamling genstand, hvor de kommer ind i en bue, det er jo det samme. Ja, det kan de, og det gør de rigtig ofte. Så det er klart sådan 10 meter ude og bevæge sig ind med genstanden og bevæge sig ud igen til, det er udfordrende, det er det. Det skal bare have sådan noget spurgt med sammen. Det er ikke noget, man kan få lavet også. Det bliver de jo nærmest nødt til, hvis de er nødt til at have de er nødt til at sætte næsen i jorden og gå ud til, hvor genstanden er og fortsætte. Okay. Ja, det er filmet. Ja. Hvad hedder det? Og så har han en lille smule omkring, når han skal lave det her løbearbejde. Ja. Bliver han en lille smule... han tykker ikke, men den ligger lidt løst og lidt uroligt. Og i brugsprøveterminologi, så ligger den uroligt. Også selvom det ikke vil koste noget i det svung. Jeg er ikke sikker på, at han gør det. Skal han, er han stadigvæk elitehund? Jamen, skal han stadigvæk gå elite? Ja, det kan jeg få for mig. Okay. Det tror jeg. Jette, jeg vil anbefale dig, at du overvejer at lære ham at stå ude med genstanden, i stedet for at bringe den ind. Det kan hun jo lige bruge næste vinter til, når sæsonen i år er færdig. Det tager ikke mere end et par måneder. Og han vil også nyde det. Han synes også, det er træls at komme ind med den. Han plejer altså at løbe, synes jeg, men det er måske... Det kan godt være, det er fordi, Ja, og det er fordi, at han er glad for at komme ind og vise Jette, hvad han har fundet. Ja, det tror jeg. Selvfølgelig er han det. Ja. Og jeg siger heller ikke, at hun skal gøre det, men det er jo bare i forhold til de udfordringer, der er på at lave en opsamling og brænde ind, hvis hun gerne vil gå på et spor. Så kan hun overveje det. Ja.